Altså, jeg kunne jo til enhver tid få, jeg kunne til enhver tid lave noget på YouTube, jeg vil garantere for, i løbet af ganske kort tid, ville få 1 million hits. Og det vil jeg gøre simpelthen bare ved at tage en stor skræddersaks, og så blot mit underliv, og så trække min tissemand ud, og så trække min forud helt ud, og så lige med den skræddersaks omskære mig selv for åbent kamera. Så vil det give 1 million hits omgående.